Ja, er I klar? Okay, båndet kører. Og så her, nu kommer vi nok. Det er lidt mere direkte, både at indspille og arbejde med. Det kræver ikke noget specielt, det kræver måske en lille smule mindre, altså i selve indspilningsfasen, at du så i selve mixefasen, i det øjeblik, du mixer sporene sammen, kan lægge nogle effekter på. Det er en anden ting, men det er ikke så broderet musik, som for eksempel funkmusik med blæser osv. Den dobbes, ikke? Ja, det er vi enige om. Den skal dobbes. Ja, helt klart. Den står meget de dobber godt. De dobber helt af, ikke? Jo. Den tager jeg smule. Prøv du igen? Jeg prøver bare at gøre det. Jeg prøver at høre, at det stemmer. Ja, det skal ikke være. Prøv, det kommer til at høre. Det skal være højere, skal det? Ja, det skal være højere. Just a fantasy. Lidt af mig selv over det der. Det gør vi noget, jo. Kan man leve af at være heavy metal musiker i Danmark? Nej, det kniver lidt. Der er ikke de store indtægter, kan man sige. Det er også derfor, vi bliver nødt til at fokusere lige så meget på udlandet. Men altså, der er ikke så stort heavy metal publikum i Danmark endnu, vel? Selvom det vokser hele tiden. Men altså, i udlandet der er det ligesom noget større. Ikke? Det går bedre, det går fremad.